Ja, tak for invitationen. Jeg må komme og tale med jer i dag. Og jeg hedder Anders Christensen og er halskirurg fra Rigshospitalet i København og har arbejdet med behandling af halskræft i mange år og lavet meget forskning. Og så vi er glade for, at vi kan samarbejde i Norden, og specielt med teknologi og patientbehandling er det vigtigt, at vi kan dele erfaringer, og det er også det, vi gør her i dag. Men helt grundlæggende med robotkirurgi inden for behandling af kræft, så er det en lang rejse, og egentlig så er det også en fascinerende rejse i forhold til teknologi, fordi det er noget, der kommer fra rumteknologi, specielt fra NASA-programmerne tilbage i 70'erne, at man gerne vil have noget fjernstyring af robotter, og også kunne gøre kirurgisk behandling af patienter. Og der har været forskellige tiltag, som jeg ser på slidet her, frem til de robotter, der findes i dag, som helt klart er meget fascinerende teknologiske frembringelser. Og I så også nogle billeder før, man kan sige, de fleste robotter, der findes i dag, det er fra det firma, der hedder Surgical Intuitive, og de har lavet det system, der hedder Da Vinci robotsystemet, som jeg også ser her. Og der er kommet forskellige nyere versioner, men grundlæggende så er det en robot med nogle arme, som kan fjernstyres. Der er en konsol, hvor kirurgen ser det kirurgiske felt i 3D i meget høj opløselighed. Og så er der nogle forskellige joystick, der gør, at man kan manipulere og bevæge de kirurgiske arme med meget høj præcision. Og jeg vil også sige, at udviklingen er gået stærkt, også inden for de sidste 5 år, og der er nu omkring 50 firmaer på verdensplan, der arbejder med at udvikle robotsystemer, så der er helt klart en lys fremtid. I forhold til hoved-halskræft og svælget, så har problemet altid været adgang, fordi anatomien er kompliceret, og den er snæver. Også som vi hørte før, tidligere adgangen, det vil sige gennem halsen udefra, havde ret stor betydning for patientens livskvalitet, så det med at kooperere gennem mundåbninger for adgang, det er det, man har drømt om i mange år, og der findes også i nogen grad mikroskopisk teknik. Men det nye er, at man kan få et overblik som det her. Og det er noget helt nyt, at man kan se svælget med høj opløselighed i 3D med dybdesyn, og samtidig foretage sig præcis kirurgi, og egentlig så er den kirurgiske teknik fuldstændig som man plejer at gøre, udover at man fjernstyrer instrumenterne med høj præcision. Og der er selvfølgelig mulighed for at skifte instrumenterne ud, for at afhængig af hvad der skal laves. Og her der kigger I ind igennem en mundsvæld forfra, og der er også et billede til venstre, hvor man kigger ned i stroben og ned til stemmebåndene. Og egentlig er det sådan, at med de nye robotter, man faktisk godt kan få adgang helt ned til spiserøret med samme billede. I kan også se nederst på slidet, så det med at få adgang, der bruger man også nogle bestemte mundspørger, som også har været en del af udviklingen. Det vil sige, at man skal via patientens mund og have tungen til side, og der findes forskellige blade, man placerer, men det er en del af teknikken, som også er blevet udviklet parallelt. Så det, der er foregået i Danmark og København, det er noget, I ser på slidet her. Det er sådan, at det tog fart i omkring 2009, da den første robot blev godkendt til hoved-halskræftbehandling i USA. Og siden så har der været en stor udvikling på verdensplan, men vi var heldige ret tidligt i forløbet at kunne få en kirurgisk robot fra en privat fond, som gjorde, at vi ret tidligt kunne være med i udviklingen, og det har vi så været, hvor det hele har været funderet på forskning, samtidig med at vi har opnået vores erfaringer. Og I kan se, hvordan vi har udviklet nye indikationer løbende. Først det forhold, det hedder ukendt primærtumor, det vil sige, at vi har en patient, hvor man ikke ved, hvor kræften kommer fra, men det er formentlig en hoved-hals-cancerpatient, altså med en kræft i mundsvælget. Og der begyndte vi at bruge den ret tidligt til at kunne finde de gemte svulster i tungeroden. Siden er vi også gået i gang med at kigge på obstruktiv søvnopbrud, som selvfølgelig er en godartet tilstand, hvor der er en mulighed for at behandle også med kirurgisk teknik. Så har vi været heldige her sidste år at kunne indkøbe en ny robot, som er en ny type, jeg viser om lidt, som har gjort, at der er endnu flere muligheder for at behandle. Vi har parallelt i det forløb her også været meget op til at komme ud og se, hvordan andre gør det i udlandet, fordi at vi er et lille land, og Norden er et lille område, så der er langt større aktivitet på centre i Asien og i USA for eksempel. Og I kan se, at vi siden vi startede har haft omkring 600 procedurer med robotkirurgi, hvor langt størstedelen er for hoved-halskræft.
Og her viser jeg lige den robotkirurgiske aktivitet på verdensplan. Man kan også godt se, at det er noget, der går stærkt, fordi der er mange kirurger inden for alle mulige specialer, der finder gavn af at bruge en robot frem for konventionel kirurgi. Man kan også godt se, det der hedder TORS, altså transoral robotkirurgi, at det er en lille spiller. Så det er nede i bunden, især den lille linje, så selvfølgelig er vi et lille speciale, men vi er også i feltet. I Danmark har det været sådan, at der har været ret god støtte til at indføre robotkirurgi på landsplan. Og kan se nu, i dag har vi 25 robotsystemer i Danmark, som er fordelt på de centre her, og det er selvfølgelig robotter, som er indkøbt til at behandle mange typer kræft og også benigne tilstanden, og i forhold til hoved-halskræft, så har vi 3 systemer, et i Aarhus, og et i Odense og et i København, og vi har et nationalt samarbejde for at dele erfaringerne af behandlingerne og for at blive bedre til at operere. Jeg har hørt omkring human papillomavirus i dag, og det er virkelig, kan man sige, en ny ting i det her felt. Og jeg har hørt omkring smitteveje og udvikling af HPV i dag, og der ligesom bare der er budskabet her, det er noget, der sætter sig i mundsvælget, i mandlerne og i tungroden, og giver kræft hos patienter, det er der ikke tvivl om. I forhold til vaccination har jeg også fået fin information i dag, og det er den samme udvikling i Danmark, at det med livmoderhalskræft har vist sig at være en succes at vaccinere, og vi er heller ikke i tvivl om, at det vil være fuldstændig den samme historie, vi kommer til at se fra mundsvælskræft, og vi vaccinerer også fast i Danmark nu. I kan også godt se, at vi har omkring 500 tilfælde af mundsvælskræft i Danmark, så det er slet ikke ubetydeligt, og langt størstedelen de er HPV-relateret, så det er omkring 80% nu. Og igen, der er arbejde fremadrettet, fordi vaccinationsprogrammet er først kommet rigtig i gang inden for de sidste 10 år, og der kommer til at være mange patienter fremadrettet, som skal tilbydes en ordentlig og god behandling for svælgkræft. Så i forhold til HPV, så er det vigtigt at forstå, at det ligesom er en ny sygdom i forhold til, der kaldes ikke-relateret HPV-kræft, det vil sige den slags kræft er relateret til alkohol- og tobaksmisbrug, som findes både i Norden og på verdensplan selvfølgelig. Men det med pludselig, der er en ny sygdom, som rammer folk, som er fuldstændig sunde og raske i deres bedste alder, det er noget nyt. Og vi har selv haft patienter i København ned til 33 år gamle, som kommer ind ad døren og har en svælgkræft, som både som kirurg, men også som behandler generelt, det handler om at have indstillet blikket på en anden slags patienter, fordi det er folk, som ofte er 50-60 år, har ikke fejlet noget før og får en svælgkræft. Den her, I ser her, det er en video eller et program, vi lavede for nogle år siden på dansk fjernsyn med en mand, som indvidede i at være med i det, hvor han kom med en tonsillcancer, kræft i mandlen og en metastase på halsen og gennemgik et forløb med operation med robotten og kunne spille badminton en måned efter og var tilbage til sit dagligliv. Så den patienthistorie har haft meget stor betydning også for, hvordan patienter kommer til os i København og spørger til, hvad der er behandlingsmuligheder. Som sagt var vi heldige at få en donation fra Mærskfonden sidste år til at erhverve en ny type robot, og vi fik bevillingen både til at hjælpe patienter, men også til at drive forskning inden for området. Så det er det, vi gør. Og den robot, vi har fået, det er også en for det her Surgical Intuitive, også en Da Vinci-robot. Og det, der er det smarte på den robot, det er, at alle instrumenterne de er samlet i et rør eller en udgang. Det vil sige, der sidder et kamera, som er bøjeligt i alle 3 planer, og så kommer instrumentarmene ud af samme rør. Og alle instrumenterne er selvfølgelig også bevægelige i alle 3 planer, og det gør bare, at man får et fremragende overblik og nogle helt nye muligheder for at kunne operere patienten, specielt i mund og svælg, men faktisk også til andre områder i kroppen, hvor den har fået ret stor succes. Så er der nogen, der spørger, hvad er så fordelen ved den nye såkaldte single-port model, og det er det her, det handler om. Her ser en patient, som får foretaget behandling for svælgkræft, og til højre side der er det vores gamle robot, hvor den har multiport eller 3 arme, der skal ind i munden, samtidig med et kamera, og til venstre ser I den nye robot, hvor det hele foregår gennem det samme rør. Så det giver lidt sig selv, at adgangen er blevet meget nemmere, og man undgår også, at instrumentarmene kolliderer, og at man er nødt til at omplacere. Så det giver et hurtigere flow, men frem for alt et meget større overblik i patienten.
Her kan I se vores nuværende opsæt på operationsstuen, så det er den nye single-port-robot, der er monteret og er i gang med at operere en patient. I kan også se nedad til, at som sagt styrer robotten for det her konsol-setup, og der har vi også valgt at få 2 identiske konsoller. Det vil sige, at man kan sidde og operere 2 kirurger samtidig, man kan give instrumenterne til hinanden, så det gør en helt ny måde for at kunne oplære hinanden at dele en operation, fordi man har det samme felt, og man har adgang over de samme instrumenter, som kan man sige, min erfaring med kirurgi tidligere er fuldstændig unikt. Så viser jeg bare en lille video for at se, hvad det egentlig drejer sig om. Det er en patient med en kraftig mandel i tonsillen på den ene side, hvor operationen er ved at gå i gang. Og jeg kan se, at egentlig handler det om, at man kan kontrollere de bevægelser meget kontrolleret. Man kan stoppe blødninger, man kan trække vævet, så det gør bare, at det bliver en meget kontrolleret form for kirurgi, der foregår. Så kan man sige, hvad gør man så i dag? Hvad skal man vælge? Og det er der spørgsmålet står, som vi hørte før, så er standardbehandlingen traditionel strålebehandling plus minus kemoterapi, og så er der kommet transoral robotkirurgi over de sidste 20 år. Og her har jeg prøvet at liste nogle af de fordele og ulemper, og det er også det, vi bruger i dag til at counsle patienten. Og jeg kan se over for robotkirurgi, der handler det bare om, at man kan sige, at man får et hurtigt behandlingsforløb. Det ser ud til, at langtidsbivirkninger er sjældne, eller sjældnere, og så er der også det, når man opererer en patient, så får man også en facitliste bagefter, det vil sige, det væv, man har fjernet, bliver undersøgt, og man kan se, om det er gået, som det skulle, og man kan beslutte yderligere behandling på det grundlag. I forhold til ulemper ved robotkirurgi, så er der noget omkring, at det kan gøre ondt, kan være en smertefuld operation, ligesom at fjerne mandler hos børn og unge, så kan det sidestilles med det. Det vil sige, at det handler om vejledning af patienten, og videre det kan være et hårdt forløb de første par uger efter kirurgi. Og det står så i modsæt til strålebehandling, som ofte er mere indolent, ikke smertebetinget, men der er nogle andre udfordringer, som jeg har hørt før, især med langtidsbivirkninger. Her viser jeg bare lige det typiske forløb. Hvad vil det så sige at blive opereret i svælget som patient, hvis man har svælgkræft? Og det er sådan, at man selvfølgelig bliver counslet og vejledt på en konference med kirurger og onkologer. Det er vist før, og så beslutter patienten operation. Så starter vi i Danmark med at operere halsen først, for at være sikker på. Det vil sige, at det er en patient, som har en kendt metastase eller ingen metastase, men vi opererer halsen først for at være sikker på, at der ikke er mere sygdom, vi regnede med. Det vil sige, at det er en første operation. Og så efter et par uger laver vi den endelige operation, robotoperationen, og det er så en operation, der tager 1 time til 1,5, og man er indlagt i 2 til 5 døgn. Efter forløbet der er det vigtigt at holde øje med patienten. Vi laver nogle synkeundersøgelser, det vil sige kigger på, hvordan patienten synker, før vi giver lov til, at man kan indtage yderligere til normalkost, men målet er altid, at patienten går hjem og kan spise selv fra hospitalet. Og normalt som sagt 2 til 5 dage. Så giver vi en smertepakke, og de kan se, at det er mange stoffer. Det er både paracetamol, NSAID, morfin og gabapentin. Det er noget, vi kan skrue ned for, afhængig af, hvor patienten lander henne på smerteskalaen, men vi starter altid med den store pakke, kan man sige. Så lige nu i Danmark, der er det sådan, at standardbehandling er strålebehandling, men vi har nu i det her år vedtaget, at robotkirurgi er ligeværdig med strålebehandling til tidlig mundsvælgskræft, og det er på baggrund af de erfaringer, vi har fra et studie, vi er ved at færdiggøre. Den anden ting, der er vigtigt, det er omkring det der med redningskirurgi, det vil sige, at en patient, der har fået strålebehandling, har fået tilbagefald. Hvad skal man gøre? Det er altid vanskeligt, men det er helt klart, at robotkirurgi har været en ny mulighed for at hjælpe de patienter, fordi det giver mulighed for at operere dem ordentligt, det vil sige grundigt, stadig med helbredende sigte, som er noget nyt i det felt. Vi har haft det her studie i Danmark kørende siden 2017, og som vi hørte før, så er det store spørgsmål i dag, hvordan går det med livskvaliteten efter robotkirurgi eller strålebehandling? Så vi gik i gang med et ambitiøst projekt om at lave sådan en lodtrækningsforsøg og randomisere patienterne til henholdsvis strålebehandling direkte eller til kirurgi direkte. Og der blev vi færdige med den sidste patient om en måned, og så har vi samlet 138 patienter med opfølgningsdata med 12 måneder, og studiets formål er at kigge på, hvordan har patienterne bagefter, både objektivt og subjektivt, det vil sige, hvad fortæller patienterne i spørgeskemaer. Og her viser jeg bare nogle videoer, inden jeg kommer til at køre. Og det kan man sige, det er eksempler på objektive synkeundersøgelser, og det er noget, vi også bruger på daglig basis. Dels sådan en
røntgenundersøgelse for patienten, spiser noget, man ser, hvordan de synker. Og nedenfor kan I se, det er en patient, som har en svulst, der sidder i tungeroden, og så er blevet opereret, og man kigger på svælgefunktion bagefter. Og det er de værktøjer, vi har til at vurdere synkefunktion objektivt. Ellers så er der også spørgeskema og smertedagbog. Men som sagt, så har vi resultaterne klar i foråret forventeligt, og vi er spændt på at kunne se, hvor det lander. Så jeg fortæller lidt omkring noget forskning til sidst. Her er et eksempel på noget, vi har lavet i København. Det er noget, vi har brugt noget tid på de sidste 10 år med at kigge på optiske sporstoffer til at fortælle, hvor kræft er hen, mens man opererer. Og her kan I se et eksempel på sådan en dyremodel med en mus med tungekræft og metastaser på halsen. Og så er vi med til at udvikle sådan et stof, der cirkulerer i kroppen og sætter sig kun på kræftceller. Og der er hele øvelsen at prøve at lave et stof, der siger, at mens man opererer, kan man se, hvor kræften er, og samtidig kontrollere det, der hedder kirurgiske markeder. Det vil sige, være mere sikker på, at man fjerner kræftfeltet komplet, som er hele fundamentet for kræftkirurgi, lave en komplet operation. Og der har vi senest lavet det her studie her på år siden. Det er så i patienter med tungekræft eller mundsvælgskræft, som har fået indsprøjtet det her stof i kroppen aftenen før operation. Og mens man opererer, kan man så tænde et kamera og se, hvor kræften sidder. Og det er også sådan, at stoffet overlever også over til vævsspecialisten bagefter, så man kan skære vævet op, også i mikroskop, og se på, hvad der er kræft og hvad der ikke er kræft i teorien. Så vores øvelse nu, det er at få den teknologi til at fungere i den nye robot. Det er sådan, at alle de her kirurgiske robotter, der fra starten har optisk navigation været tænkt ind i systemerne. Det har bare været svært at få til at fungere i patienten på grund af de kameraer, der er udviklet til robotterne. Men nu er der så kommet en ny version til den robot, jeg viste før, og der er vi spændt på at se, om det kommer til at fungere til patienter med mundsvælgskræft, det vil sige operere med det lys, jeg viste, og også kigge på det i mikroskop. Til slut lidt omkring, hvordan fremtiden ser ud inden for robotkirurgi, og det er helt klart, som jeg også har hørt før, det der med nye indikationer. Der er nogle steder i verden, blandt andet i Asien og i USA, at man allerede nu opererer kræft i stroben og nede i nederdelen af svælget, altså hypofangs med robot, fordi det er teknisk muligt. Der er også nogen, der opererer kræft i skjoldbruskkirtlen og laver hele halsoperationen med robot. Så der er mange, der er gået langt videre, men selvfølgelig handler det om at finde ud af, hvad er godt for patienten, og hvad har den største fordel. Et andet felt, der kommer, det der hedder neoadjuvant kemoterapi, eller også immunterapi før operation, som er en stor ting blandt andet i Canada og i Asien. Det vil sige, at man giver patienterne en lille smule kemoterapi før operation, så skrumper eller forsvinder svulsten, og så opererer man bagefter. Og så beslutter man sig først, når vævet er fjernet, er der behov for yderligere behandling. Så det er ligesom at vente den om, eller det samme, som gør for mundhulkræft, at det giver en patienten for dels for en sikkerhed for radikalitet, men samtidig også sparer patienter for meget dobbeltbehandling, for det er patienter, som ofte har et meget højere sygdomsstadie. Så har vi noget omkring cirkulerende HPV-DNA, også tumorceller i blodet, som er en ting, der er på vej frem mange steder. Kan man bruge det til at holde øje med patienter, især i forhold til tilbagefald, det vil sige at tage en blodprøve, i stedet for kun at kigge på patienten. Jeg har nævnt optisk navigation, og det sidste er selvfølgelig nye robotsystemer, fordi det er dyr teknologi, og som jeg sagde før, så er der mange konkurrenter på vej, men man må se, hvad det bringer, og følge, hvor udviklingen ender, men der bliver helt klart konkurrence på feltet. Til sidst lidt reklame, også for at samarbejde. Vi har for nylig startet sådan et stor database, nordisk baseret, for at indsamle viden omkring HPV positive patienter, fordi det er vigtigt at have store datamængder for at kunne udsige noget omkring behandling og prognose for patienter. Og jeg ved også, der er deltagelse her fra Oslo i Norge, men I er meget velkommen, hvis man er interesseret. Det handler om at dele patientdata med HPV-data, eller med HPV-information. Jeg vil også sige, at vi holdt et robotkirurgisk symposium i København her i foråret, med mange dygtige folk fra hele verden, og vi synes, at det var en stor succes, og vi inviterer også til næste år, hvor folk med interesse er meget velkomne. Så til slut vil jeg sige, at robotkirurgi er blevet en integreret del af behandlingen i udhalskræft. Det er så over de her over 10 år. Det er helt klart, at den teknologiske udvikling vil gøre, at der kan behandles flere typer af patienter og kræftformer, også i mundsvælgsområdet. Og det sidste er, at forskning og samarbejde er afgørende for den fortsatte validering og udvikling af behandling af halskirurgi med en robot. Tak for det.